Visio er en hjemmesidevirksomhed, som har mange forskellige typer kunder. Vi laver blandt andet hjemmesider til foreninger, organisationer og til private små selvstændige, der er startet op, men også større virksomheder, og vi laver også webshops. Vi elsker at lave noget, som kunden brænder for, og vise, hvad det er, kunden brænder for. Så det der unikke udtryk, som der kommer, når man tager udgangspunkt i den enkelte, og ikke bare laver standard websider, det er simpelthen det mest fantastiske, at få lov til at lave alt fra skønhedsklinik hjemmesider til havetraktor hjemmesider og foreninger og organisationer, der også, altså, hvor det er folk, der brænder for sagen, og få det udtryk frem, hvor folk brænder for sagen. Det er jo skønt. Altså, det er simpelthen drømmen at få lov at arbejde med det. Med hensyn til Facebook-siden, fungerer det også? Vi må sige, at der er mange, der har begyndt at anvende Facebook med den side, vi har fået lavet efter opstarten. Og der er vi jo, kan vi se, at der er mange likes, der er mange, der følger. Ja. Og lige snart vi får lavet opdateringer, enten jeg selv gør det, eller du gør det for mig, så er der mange, der går ind og ser og deler det. Ja. Så er der ingen tvivl om, at det har været en stor succes med Facebook. Større end forventet, faktisk. Vi skaber for eksempel for en virksomhed, så skaber vi en fuldstændig rød tråd igennem hele kommunikationsprofilen. Det er ikke bare en hjemmeside, vi tager og snakker logo og sociale medier, og det kan også være en signatur til e-mailen. Alle elementerne kommer ligesom med, og der skal være en rød tråd i det hele. Så vi prøver at give sådan en helhed til en virksomhed. Hjælper også med Facebook-sider og løbende opdateringer, en LinkedIn-side, og sådan så det ikke bare er en hjemmeside, men en hel pakke.